Ja. Det er nu dag nummer 4. Og I tænker sikkert derude. Hvordan går det? Hvordan går det med musik? Der er jo kun én ting at sige. Det går for rygende. Det går pissegodt. Altså, der er kaffe på kanden, og hyggeholdet, de har lavet boller i dag. Det er fremragende. Koret, de kom til tiden. Bandet kom til tiden. Og alt spiller bare max. Det er for fedt. Og jamen, hvad kan jeg sige? Kaffen smager godt. Jeg vil nok sige, at det er virkelig mig, der holder ligesom musicalen kørende, fordi jeg har ligesom det her store overblik over både hvad scene og kostyme laver, og så er jeg rimelig god til ligesom at sørge for, at alle har det rimelig godt her i musicalen. Du skal lige huske at passe dit rygeansvarlige område. Det gør Albert. Jamen, jeg tænker bare, at I vælger sgu det, der fungerer. Jamen, det er skide godt. Så er vi jo klar til premieren. Det spiller bare. Men nu, vi skal lige huske, at vi skal finde den lille linedanserfigur, for det er jo trods alt det, derfor at... Jeg ligesom er rundt og finder ud af, hvor den er henne. Så vi går ned til Senno nu. Hej. Har I set den lille Line danser på bordet? Åh, den har vi givet til Kloven. Vi har pakket den til Kloven. Til Kloven? Jamen det er jo så hernede scenografi, de arbejder. Og de arbejder effektivt, fordi at jeg har nemlig givet dem en masse opgaver. For eksempel så lige nu så er de i gang med at lave sådan nogle... jeg kan sgu ikke lige huske, hvad det er, men... Men vi skal også videre, vi skal finde den lille linedanske figur, så vi skal lige se, om Morten han har. Din lille læbe, hva'? Vil bare tage med en trak? Jeg skal altså tage videre, Mads. Ja, ja, det, ja, vi ses bare senere. Okay. Nå, vi skal bare forlige en og tage. Som I kunne se der, så er mig og Bertils samarbejde, det spiller bare max. Det kører. Han elsker det her med, at jeg ligesom tager ansvaret for tingene. Jeg er simpelthen blevet træt af Mads. Fuldstændig indebrændt træt af at samarbejde med så inkompetent, så rædsomt et menneske. Ja, det havde jeg bare lige brug for at komme ud med. Lasse, lidt mere tand. Lidt mere tand. Er der Marius? Er I snart færdig eller hvad? Hvorfor kommer de til Tønderborg først nu? Altså, hvad laver I? Vi skulle være i gang med lyd på for en halv time siden. De først lige kom i gang, og nu er vi bare totalt meget efter tidsplanen alle nu. Hvem skal vi have rundt i går? Må jeg lige prøve det? Så hvordan det er sådan noget med, at gøre, at man sådan... Man sådan triller afsted, og så skal man bare holde skærmen. Jeg plejer at være herinde sådan mellem 20 og 100 gange om dagen. Ja, det er rimelig fedt. Og hyggeholdet, de har altid kaffe på kanten. Og som I kan se her, så holder jeg også øje med, at folk de ligesom hygger sig lige ved musicalen. Jeg har givet mange gange lov til, at I kan møde her det senere og sådan noget, og tage tidligt fri, gør jo. Det er fordi, vi er med. Ja, det jamen er det ikke? Ja. En god øver, man. Fuck, en god øver igen. Igen en god øver. De er så dygtige. De er, de er så vilde. Så gode. Ved du hvad? Der er styr på det. Jeg har styr på det. I kan godt tage hjem før i dag. Og der var Bertil jo igen. Hej Bertil. Jeg tænkte bare på Mads, den der ballerinefigur. Den der, ja, som Louis skal... Nå ja. Den er vi lige på jagt efter. Vi kigger lige efter. Men var det ikke der holdt den? Bertil. Vi tager den stille og roligt. Vi tager den stille og roligt. Jeg spørger den i morgen. Mads, du tager meget brugen til vores stemmespilling.
Ja, jeg finder den. Jeg finder den. Altså, den der monolog kommer til at være helt vildt. Okay, jeg fikser det, ja. Jeg fikser det. Sygt. Bare ja. Klokken er lidt over 4, og jeg bliver hunset med hele tiden. Ingen kan finde ud af noget. Folk tror, jeg får Aarhus Tech. Altså, hvad fuck skal jeg gøre? Jeg har alle tingene med. Jeg kan ikke finde dem mere. Giv det fucking ikke mere. Ej, jeg kan ikke. Altså, jeg tror, jeg vil få for DLA af det her. Lad være med at filme. Det var. Isak, han er jo så helvedesmester. Det er også en af mine ansvarsområder, ligesom mig, der ligesom har kommet med en masse sådan gode idéer til helvedesmesteren har sagt, I skal spille en A-mål her i stedet for ja. en D7 og sådan nogle ting. Ja. Altså Mads, han har en hård næve, som han bruger. Så kommer du ned, og så siger han, det ikke er godt nok, og så siger han ikke så meget mere end det. Egentlig. Så går han igen. Ja, vi ses i sig, ikke? Pisse, du er fed at arbejde med. Hej. Jeg skal derude. Jeg er med i musical bandet på Katedralskolen, og det er rigtig, rigtig hårdt for mig, fordi at jeg er simpelthen bare så god. Jamen, det er jo Grete, der står for det. Morten, han havde heller ikke den der lille dansefigur, så nu kommer vi ind og spørger kostymer, om de har. Hej kostyme. Hej. Jeg har lige PR med på tur her. Og vi leder efter den lille Line dansefigur. Så nu gør vi lige til. Det er ikke her. Nå. Den er godt nok fed, den her lyserøde, ja. Jeg tror snart ikke, jeg kan mere. Det er sgu noget bræst, det her. Jeg tror, at jeg er gået ned ad en sti, som jeg ikke kan følge i mit liv. Så er vi kommet ind til danserne her. Også en af mine ansvarsområder. Og jeg sørger ligesom på, at danserne de ligesom danser det, de skal. Og jeg kommer tit ned lige at vise dem nogle tricks og nogle moves, fordi de er ikke så kreative selv. Så, Han er vores dansansvar, og det er fucking lort. Det er fucking irriterende. Bare mellem os to, så har han ikke styr på det. Nej, er det hans trin, han kommer med? Det er sådan noget fucking lise. Det er sådan noget pink, mand. Vi kan ikke bruge det, han vil gerne have den kammer. Nej. Lort. Pinligt at sige. Det er fucking arbejde. Taber. Hvad skal vi lave nu? Jeg kommer tit herhen og sådan lige siger, hey, fuck, I synger fedt og sådan. Ikke også? Ikke også? Så må du lige bakke mig op der, Anna. Ja. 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 Men det er I fede arbejde med, det skulle jeg lige sige. Ja, tak. Ja, lige måde. Ja, lige måde. Ja, lige måde. Ja, lige måde. Ja, fedt. Som I kan se, er jeg bare mega glad. Og jeg vil derfor bare lige give en update på mig og Jonathans forhold. Altså, der er virkelig sket meget siden sidst. Lyshåret pige, der går rundt og kigger på mig, tror jeg. Og her den anden dag, så altså jeg kom lige til at tage et billede af ham, uden han så det. Her den anden dag, så var jeg på toilettet, og så lige pludselig så opdagede jeg, at der er en telefon, der er snidet ned under. Nu har jeg ændret det til min baggrund, så jeg kan bare sådan kigge på ham, hver gang jeg kommer ind på et mobil. Så opdagede jeg, den der pigen der, tror hun er fra PR, hun er, sidder inde i båsen ved siden af mig, og tror hun tager billede af mig. Og det var som om, sådan, efter jeg sådan havde taget det billede, jeg tror at han vidste, jeg tog det, så kiggede han bare sådan lidt anderledes på mig. Og jeg føler bare virkelig sådan, selvom vi ikke snakker sammen, så føler jeg bare virkelig, at vi har sådan en connection. Ej, det
er så mærkeligt, altså. Ej, jeg glæder mig bare så meget, at vi bliver kærester. Ej, jeg bliver helt... Altså, jeg bliver helt varm i kinderne, når jeg tænker på ham. Den der lille linebærskur der, den er væk. Bærsken er bare pisse sur. Den er bare vanvittig sur. Hvad mener du med, den er væk? Altså... Hvorfor har I ikke spurgt mig om, hvor den har været? Det ved jeg slet ikke. Altså, jeg har bare været rundt og ned i alle stederne. Jamen, den er lige her, Mads. Altså, I vil lige spørge mig en anden gang, ikke også? Vi har jo simpelthen tre vennesvar lige. Så er vi i gang. Og jeg kan også allerede mærke, at folk er mega trætte. Men jeg kan også mærke, hvor godt det bliver. Cirkus Magnifik. Det bliver ganske enkelt exceptionelt.